reklamer. Det er den torsdag den 14. i 1. 2021 her, 14. januar 2021, kl. 18:19 om aftenen. Jeg har siddet og set noget Twin Peaks og haft en meget fed aften her. Det er min bror, han ringede i forbindelse med det er nogle penge, jeg skulle have i forbindelse med noget reparation på noget BO-sound overture. Det er noget, jeg har stående her. Den her, den rodede jeg med mellem jul og nytår og juleferien. Desværre kan jeg ikke lave den, fordi jeg mangler nogle reservedele. Jeg kunne sgu sagtens lave den, hvis jeg har haft reservedele. Det er pisseærgerligt. Katteskinnet har jeg ikke set noget til på nogen måde. Det er lidt ærgerligt. Det er lidt savner egentlig lidt at kæle med kattedyret der, men det er heller ikke min, det er min nabos. Men det vi skal videre med, bare ikke nu, det bliver først på lørdag. Det kan være, at jeg laver en optagelse af det. Det er den her. Det er den anden BO-sound overture, som vi snakker om. Der har jeg sendt et tilbud ud til hans kollega, den gamle kollega han har, omkring der skal laves der skal repareres en switch på den til load switching til i forbindelse med CD-afspilleren, men den reparation kan jeg kun lave ved at udføre en switch, eller lave en switch, eller bygge en ekstern switch udenpå apparatet her nede under, eller i siden, eller et eller andet, på en pæn måde, fordi det er noget med nu gider jeg ikke fjerne alt det lort, det ligger på ret her, det er sgu lige meget. Det er noget med en såkaldt keyboards kulplade, eller kulmåtten, der er dårlig, det man kalder kulmåtten der. Den er dårlig, enten er den knækket, eller også er det fordi det er de sit, men jeg tror mest den er knækket et bestemt sted. Så vil jeg gøre det, at jeg laver en link udenom, og så omkring noget switching i forbindelse med load switching. Det er for at clamperen her på til CD-afspilleren, den kører op. Han kan ikke betjene til CD-afspilleren, fejler ikke noget. Det gør de normalt. De værker ligesom den anden, vi så lige før, der står nedenunder. Men den her, den kan ikke betjene, fordi han kan simpelthen ikke lukke clamperen op. Der sidder en clamper, der går ned herude, der kører op, når man trykker på load-knappen. Og den kan ikke lukke op, fordi knappen ikke virker. Det er simpelthen fordi den er knækket i keyboardet. Keyboard-fejl, som man kalder det. Det andet er en CD-afspiller-fejl, der er det simpelthen selve værket, der er defekt, eller pick-up'en med defekt. Og den har jeg repareret her ude med. Der er nogle videoer, jeg har lavet mellem jul og nytår. Jeg kan huske, om de er uploadet lige i øjeblikket. Ellers har jeg skjult dem stadig, fordi jeg har lavet noget skjuling af mine videoer i løbet af for 14 dage siden, eller nu. 14 dage siden der. Fordi jeg simpelthen ikke gad. Men jeg begynder at lukke dem lidt op igen. Jeg regner ikke med, at jeg vil blive ved med at blive på YouTube, men det gør jeg så nok et stykke tid endnu. Men hvad hedder det? Der er det simpelthen keyboard-fejl, der er på den her. Så det var så, der skal jeg bare reparere det. Hold da kæft, hvor jeg måde mig. Nå, det bliver ved. Ja, hold da. Sådan er det ved unge, eller? Sådan er det fandme at være et ulækkert unge-liv. Puh, for helvede, der stinker nu. Der kommer ned med mig gasser ud der. Ja. Nej, hvad hedder det? Så skal jeg lige have repareret det der med den der forbandede keyboard-fejlen der, så kører den med en ekstern knap. Fordi jeg kan ikke skaffe det originale reserve, det kan jeg jo ikke, for det gamle lort. Så det er jo dem, det der på den. Men kattedyret, det har jeg desværre ikke set. Det er jeg lidt ked af. Jeg kan få helt ikke slå mig. Ja. Men vi ses en anden gang, kameraslag. Jeg skal bare lige jeg skal bare lige se en gang her. Det er det her, der var problemet med den her, den er med den store klemper. Og det er type 26-36, ja. Det er det, vi synes der. Og den anden op, det er en 26-31. Ja, når vi ses en gang, ja.